Hver dag kunne der laves en ny teori, der var værd at tænke over. Det gør vi i podcasten I Teorien. I hvert afsnit har vi samlet en teori op fra gaden eller undersøgt en tanke, der aldrig har været formuleret før. Henrik, vil du også lige sige noget? Jamen, jeg har. Jo, det er godt. Var det, du ville sige? Ja, det var ikke. Jeg havde ikke andet at sige. Det var slut. Ja. Men skal vi lægge fra land? Vi skal egentlig starte med at sige, at... Nej, okay. Vi starter lidt et andet sted. Vi kan jo sige, at der på en måde at der ved at udspringe en teori af sådan en tanke eller en observation, eller noget, der trænger sig på, næsten når man arbejder med Lacan. Altså, som er på en eller anden måde forholde sig til Lacans manér, kunne man næsten sige, eller hans måde at tale på og adressere folk og opføre sig, som er jo, altså, simpelthen, at det kan godt beskrives på andre måder, men man kan ikke komme udenom at beskrive det også som arrogant. Altså, Lacan var en virkelig arrogant person, i hvert fald i sin offentlige personer, kan man sige. Og han var samtidig altså en meget radikal tænker, som virkelig altså fornyede psykoanalysen og på mange måder har fornyet filosofien også, altså igennem sin bearbejdelse af de indsigter, som psykoanalysen har givet os. Så der er den der sjove kombination af arrogance og radikalitet hos Lacan, som fik os til at begynde at tænke over, altså, hvad er det? Er der noget arrogant ved radikalitet i det hele taget, eller er der, hvad er det? Hvor stiller den der arrogance os? Kan arrogancen være produktiv, og kan den også være andet end produktiv, eller hvordan? Ja, jeg tror, vi skal sige det på den måde, at i første omgang kan man i hvert fald sige, at man kan sige om Lacan, at han er arrogant radikal. Sådan vil vi sige det, og så kan vi derudfra, og det er vores idé, prøve at udforske, om der kunne være andre måder at indtage forskellige andre positioner på. Altså kan man være ydmyg for eksempel, og samtidig være radikal? Kan man være ydmygt radikal? Det vil være en position, vi også skal prøve at se, om vi kan ja, grunden til, at jeg vil brække tungen på mig selv lidt før, det var fordi, at selvfølgelig kan man være noget andet end arrogant, altså det siger sig selv, ikke? Ja. Men altså, ja, men på en måde for eksempel at sige, hvordan forholder det sig med det radikale, altså, og det åbner så måske spilpladen for flere mulige attityder, som vi vil kalde det, og flere mulige måder, attityder kan være kombineret med handlinger, eller måder at gøre ting på, eller udrette noget på, eller stille sig på i forhold til noget andet. Men i det hele taget kan man måske sige, det er jo ikke fordi, at så nu skal vi lave et lille stykke teoriudvikling om Lacans arrogance, men mere, altså det er stillet bare et overordnet spørgsmål til os om forholdet mellem arrogance og ydmyghed på en måde, og hvordan den akse står i forhold til radikalitet. Altså, kræver det nødvendigvis for eksempel, at man er arrogant for at være radikal, hvilket nok egentlig er sådan en fantasi, man spontant godt kan få om, når man forestiller sig sådan store bohemkunstnere, eller sådan, altså der skal en eller anden vild gestus til, eller store tænkere, eller store et eller andet, ikke? Som, sådan, altså, som har det der gennembrudsagtige moment af, at man arrogant på en måde blæser ud med det, og næsten som om, at det er nødvendigt for at lave en radikal handling. Og det er selvfølgelig det, som fik os til at tænke i første omgang, sådan, kan vide om, er der en anden måde at bryde ind i radikaliteten på, igennem for eksempel en ydmyghed og så videre, men der er noget teoriarbejde at udvikle der. Så bare for at sige, det er ikke en teori om Lacan. Det er en god måde at sætte det op på, ikke? Og det er ikke en teori om Lacan, men altså måske bare for at gøre den færdig, så sige, at på en måde, der er også man bliver nødt til, når man er en, der beskæftiger sig meget med Lacan, så bliver man på en måde også nødt til bare at indimellem at vedstå, at jamen, Lacan havde sine begrænsninger, altså, og det, som måske nogle gange sker, når man har fat i et eller andet, som er radikalt, og som er på en måde måske en ny tanke, eller en ny måde at gøre tingene på, eller et eller andet, at man på en måde kan blive, fordi man selv rammer en grænse for, hvad man kan forstå, eller hvad man kan udtrykke, hvad man kan forklare, ikke? Ja. Så kan man blive fanget i den der, på en måde at skrue endnu højere op for blusset og sige, den der helt enigmatiske måde, Lacan nogle gange talte på, eller ofte talte på i sin seminar, ikke? Altså, han sagde en eller anden sætning, som han så fik til at lyde enormt dyb. Altså, det ubevidste er ikke
et objekt, eller et eller andet, hvad fanden han nu har sagt, ikke? Og så med en lang pause bagefter, for folk så kunne sidde sådan helt for, mesteren har talt, ikke? Altså, mesteren har sagt noget helt uudgrundeligt stort, ikke? Men altså, hvor det arrogante på en måde bliver en form for, altså på en måde næsten en udvej fra at sige noget klart, eller fordi man ikke kan sige det mere klart. Men samtidig er der den der dobbelthed i det, bare lige for at supplere det der, at der måske er noget ved arrogancen alligevel, som Anders også var inde på, at vi forbinder det ofte med store kunstnere, store projekter, store tænkere, at de har haft en eller anden usvigelig tro på, at det her, det var vejen frem, selvom ingen andre kunne se det. Og selvom man først senere ville finde ud af, okay, det her, det var faktisk et nybrud inden for musikken, eller inden for, hvad det nu måtte være for en kunstart, eller videnskab, eller tænkning, eller sådan noget, ikke? Så der har været brug for en eller anden form for arrogance, også som et bolværk mod deres mand, eller noget i den stil, at det ikke bliver spist af alle mulige andre, som siger, ja, men det ubevidste er ikke et objekt. Ja, jamen, det kan vi da forklare med alt muligt andet, og det er da ikke særlig specielt, det du siger der, eller hvorfor. Altså, det ved vi godt allerede. Altså, så på en måde har der nogle gange, eller kan der nogle gange, tænker jeg, være brug for en vis form for arrogance, som en del af måden, hvorpå man indfrier det radikale projekt, som man er i gang med at sætte i søen, ikke? Så der er en eller anden forbindelse, altså mellem det arrogante og det radikale, som i visse tilfælde kan være effektiv. Ja, men helt sikkert. Og det der med, hvad kommer arrogance af, og hvad betyder arrogant og sådan noget, en hurtig etymologi og sådan noget med at hævde noget. Altså, at man hævder noget, men som man ikke helt har ret til. Eller man gør krav på noget, kan det være så. Altså, det er en hævdelse i den forstand, ikke? Og siger, jeg er den, der kan, eller mener, eller kan sige, eller som kan gøre krav på noget, også et eller andet, tænker jeg, har at gøre, hvis nok etymologisk set, ikke, men man kunne gøre krav på et eller andet, for eksempel noget ejendom, eller et eller andet, hvad det nu har været, ikke? Men altså, men hvor arrogancen samtidig betyder, at man ikke har legitim legitimt kan hævde det. Det er ikke befæstet af nogen andre, eller det er ikke befæstet af den store anden, eller det vi ved i forvejen, eller hæftet ind i en masse referencer, man kunne gøre til andre, eller hvad det nu måtte være. Det er noget, man på en eller anden måde selv står for, eller selv må autorisere på en eller anden måde. Man ikke sige næsten også, at med alt det, vi lige har sagt nu, det er lige før, at man kunne påstå, at vores kulturs måde at se geniet på, er igennem den der arrogante position. Det er på en måde sådan geniets fremtrædelsesform. Det er som sådan en arrogant, mesteragtig skikkelse. Altså, fordi jeg tror i virkeligheden, altså nu starter vi så med Lacan som eksempel, og det er måske fordi, at hans tænkning betyder noget for os, men jeg tror faktisk næsten lige meget, hvem man orienterer sig mod, som, altså hvis er man meget optaget af en stor sportsstjerne, er man meget optaget af en stor popstjerne, sådan et eller andet, så vil man kunne finde lidt den samme figur, i hvert fald i langt de fleste tilfælde, af sådan en form for geniets fremtrædelsesform, som altså en, der skal laves statuer af og sådan noget, så det er der på en eller anden måde en spøjs arrogance over at træde frem med den fremtoning simpelthen, altså at man toner frem som et geni, er jo en enormt arrogant position på en måde, fordi som du siger, Brian, det kræver sådan en måde at læne sig ind i sig selv på, altså sådan en overdreven tro på sig selv, men indtil det punkt, hvor man bliver så arrogant, at sådan, jamen, det er bare jer, der tager fejl ligegyldigt, hvad det er, I siger imod mig. Men der er også sådan et eller andet, på en måde, fake it till you make it over det, altså at jeg tror, Yves Klein, for eksempel, den store franske kunstner, der har lavet på et tidspunkt sådan en 7-punkts uddannelsesplan for sig selv. Først ville han lære jiu-jitsu til perfektion, så han kunne det med kroppen, og så ville han lære arkitektur, tror jeg, fra alt, og så ville han lære filosofi, og så ville han, og det hele var lagt frem og så videre. Han havde altså et kæmpe ambitioner på den måde, ikke? Og endte med at dø som 42-årig af et slagtilfælde i en ophedet diskussion, fordi det blev eksploderet for ham. Du kunne lige nå til sidetræ i arkitekturen. Ja, det var ikke noget kommet helt så langt, men der er et eller andet med som også sådan spontant giver mening i, at du er nødt til at bygge den der radikalitet i et eller andet projekt op omkring der er nødt til også at være et slags bolværk, ikke? Og arrogancen er det der
boldværk. Det tror jeg bestemt også har været tilfældet med Lacan. Altså, der har været sådan et... Helt sikkert. Han har kæmpet mod utallige fraktioner inden for psykoanalysen, som ville det ene og det andet, og som ikke ville have ham med i deres selskab osv. Han har bestemt ikke været nem at arbejde sammen med, det er ikke det, jeg siger, men der har været en eller anden måde at beskytte, måske også beskytte radikaliteten i projektet gennem en arrogance, som han har arbejdet med og brugt sådan næsten til den der hypnose af sit publikum, som Henrik siger, ikke, af de der lange kunstpauser og underlige, affekterede optræden og sådan noget, men også har brugt som en eller anden form for sikring næsten af selve kernen inde i projektet, selve radikaliteten i det, der skulle udvikles, tænkes og så videre, ikke? Altså så bare for at sige, den er stadigvæk, den er dobbelt den der arrogance, altså den kan godt stå i vejen for. Og det synes jeg måske mere efterhånden, som man har læst mere og mere Lacan, at man bliver virkelig træt af den der arrogance. Ja. Altså, man bliver også... den kan godt være forførende, og der kan være noget sådan et eller andet virkelig kraftfuldt over den, og den kan også, altså sådan, hvis man leger lidt med den, så er den også lidt sjov, ikke? Der er nogle kunstnere, som også godt kan lege med det der grandiose og pusse sig selv op, og så alligevel punktere det og sådan noget, men sådan er det så ikke lige hos Lacan, der er den bare. Man kan ikke lade være med sådan at forestille sig bare lige, når du siger det der, at det er næsten som om, altså jo, arrogancen er sådan et lille nødvendigt øjeblik af en form for vanvid, hvor man bryder igennem noget hos sig selv, og bare bryder stilheden, stiller sig frem, siger noget, satser det hele, ikke? Ja. Men jeg kan ikke lade være med at forestille mig, at der i den anden ende af det må være en form for ydmyghed, som, og det er selvfølgelig bare fuldstændig spekulativt, kontrafaktisk historieskrivning, jeg har gang i her, men kan vide, hvor mange enormt store pointer og kunstværker og alt muligt andet, vi er gået glip af i løbet af historien på baggrund af sådan et, nej, det er nok ikke noget alligevel. Altså en, der har siddet ved middagsbordet og egentlig fået et kæmpestort matematisk gennembrud og tænkt, nej, det tror jeg ikke, jeg skal sige det her. Det er sikkert ikke noget, som... altså, det kræver en arrogance, simpelthen at blæse igennem med det, ikke? På en måde kræver det en arrogance som sådan et slags smørmiddel. Eller, men der er noget, det får lige præcis det, tror jeg, der var noget af det, du sagde før, Anders, som jeg sad og tænkte lidt over, som jeg egentlig synes er måske interessant at tage lidt videre, altså at på en måde, kan man ikke sige, at der på en måde, der er subjektets arrogance, som på en måde kan være det, som Brian kalder sådan en beskyttelse af radikaliteten. Altså jeg bliver på en måde nødt til at doble op, så at sige, okay, men så går jeg endnu hårdere, hvis I begynder at antaste det, som jeg egentlig forsøger at sige. Ikke? Men måske er det også, det som du havde lidt fat i før, det er også det, at den anden, eller de andre på en måde også kan være med, der er sådan et dialektisk spil måske, hvor de andre også kan være med til at, og det er på en måde også det, der ligger i, at nogen antaster noget, men altså også, at de andre begynder at sige, at du er da godt nok arrogant, altså så arrogancen også bliver lidt skabt af den eksterne, eller den ydre, eller den andens reaktion. Og jeg sidder og tænker på sådan en figur som Taylor Swift, for eksempel, som på en måde virker, jeg ved sgu ikke, hvor hun er nok ikke, jeg kender hende ikke så godt, men musikalt måske virkelig ikke så original, men det virker meget oplagt som sådan en, som folk virkelig forsøger at gøre arrogant, og det er enormt svært at få hende gjort arrogant. Altså det virker som om, at hver gang der er nogen, der siger, nå, prøv at se, nu fører hun sig frem med den der fodboldstjerne, eller hvad hun nu laver, ikke? Altså, så viser det sig bare, at hun er en helt almindelig, ydmyg og sød person, som kærer sig om andre mennesker og sådan, ikke? Altså, det er meget svært at få hende presset ind i den kategori som arrogant, og måske er det også, fordi hun egentlig godt ved, at hun ikke i den forstand er så radikal eller original. Men måske det er også netop det der, jeg mener med, at det er som om vores kultur har en forventning til, nu ved jeg heller ikke, om hun er et geni, men altså, at den position, ligegyldigt hvad vi skal kalde den, altså den sådan sociokulturelle position, skal fremtræde på en bestemt måde, og den bestemte måde er arrogant på en måde. Netop. Og det forventer du simpelthen af dine popstjerner. Og derfor så kan man sige, hvis vi kan tillade os at gå over til den anden, og jeg tror ikke, Taylor Swift skal med derover, men altså den anden position, som vi egentlig har rørt lidt ved, ikke? Den ydmyge radikale. Altså at arrogancen ikke er den eneste attitude at indtage over for en radikalitet, men hvor den ydmyge radikalitet måske mere har at gøre med ikke så meget den der store gestus, der bryder stilheden, den store impressante, den store sådan omvæltende tanke eller handling eller sådan noget, men mere sådan en form for ihærdigt, genuint stykke arbejde, der viser sig at være simpelthen radikalt revolutionerende måske ligefrem, ikke? Og en af dem, vi har snakket om, som kunne passe på den, måske bedst, vi lige kan komme til om, det er digteren Inger Christensen, ikke? Som på en måde, så vidt jeg ved i hvert fald, i sin, det som jeg har hørt folk, der kendte hende eller snakket med hende, fortæller, at hun var virkelig bare meget, meget, meget venligt og almindeligt og ydmygt menneske på mange måder, ikke? Men som i sine værker præsterede fuldstændig vilde ting, ikke? Og som var med til at
at skabe ombrud i den måde, man overhovedet kan skrive litteratur på. Jamen, det er det arbejde, vi skal lave nu, ikke? Det er at forsøge at udvikle en slags teori om, hvad forholdet er her mellem det arrogante og det ydmyge, og hvorledes det står i forhold til radikaliteten. Det var, lige da du sagde Inger Christensen nu, og beskrev hendes position, så jeg bare et andet billede for mig, utrolig klart en andet menneske, som ligner hende enormt meget, da Else Marie Pade, som tror jeg faktisk passer lige præcis på den samme position, som ligner alles mormor, og var på en måde lidt sådan alles mormor, og i attitude en særdeles uanselig karakter, fuldkommen radikal elektronisk komponist, altså virkelig avantgarden af hvor moderne maskinmusik stod på det tidspunkt, ikke også? Altså. Jeg kan huske, der var sådan et interview i det, der hed Den 11. time med Michael Bertelsen og Mads Brygger for mange år siden, ikke? Hvor hun var inviteret ind og skulle fortælle om, hvad hun havde fundet på i den elektroniske. Og så er det sådan helt ung, jeg ved ikke, han er sikkert heller ikke kendt længere, men sådan helt 15-17 år et eller andet, som var hip og sådan noget på det tidspunkt. Og jeg kan bare huske, at jeg kendte ikke Pade der, altså det gør jeg sådan set stadig, men det har lært noget der i hvert fald ved at se, den der unge knække kan være fuldstændig benovelse over, at han skulle snakke med Pade, altså fordi det var bare den største. Og jeg tror også, at for nu lige at gå nærmere ind i den distinktion mellem arrogant radikal og ydmygt radikal, altså fordi der ligger virkelig noget i den der position, ydmygt radikal. Ja, vi sprang lidt hurtigt frem nu, ja. Nej, det ved jeg ikke, om vi gjorde, men bare for at sige, at det kan godt lyde som om, at vi siger noget om, at det handler om, hvordan man opfører sig i offentligheden på en eller anden måde. Ens manerer, eller Else Marie Pade var en hyggelig mormor, og bag ved det, så var hun avantgarde-musiker. Altså sådan, så det ydmygt radikalitet betyder noget om det, men eller handler noget om på en eller anden måde manerer og sådan offentlig, eller det ved jeg ikke, omgængelighed, og så på den anden side sådan projektet. Men jeg tror også, at der ligger noget mere i det, fordi attituden handler også om, hvordan du går til dit materiale, eller hvordan du udfører din métier, så at sige, ikke? Helt rigtigt. Så den arrogante vil opfatte det, der ligger allerede, altså forlægget for det, man laver, som noget, der skal i en eller anden forstand forkastes, fordi her kommer noget nyt. Jeg indtager en ny position her, og det er det, der er væsentligt. Altså og jeg tror, det du sagde lige før, Anders, med hvad er forskellen på et banebrydende kunstværk, som vi ikke kommer til at kende til, og så det, vi kommer til at kende til, er, at det sidste har haft en arrogance bygget ind i sig, eller som mulighed. Kunstneren har indtaget den arrogante position og sagt, det er fandme nyt det her, nu skal det ud, altså, og folk skal se det her. Der kan man måske sige, at med Lacan er der så alligevel den dobbelthed, at han igennem hele sit virke og alle sine seminarer altid har en eller to Freud-tekster i baggrunden for sine forskellige undersøgelser og seminarer og sådan noget. Han sagde selv på et tidspunkt, jamen jeg er ikke lacanianer, det kan I så være, jeg er freudianer. Altså jeg forholder mig til det, Freud har sagt, så der har været en ydmyghed i forhold til psykoanalysen som projekt og sådan noget, som så han så alligevel har fået om til, at han var nødt til at pusse sig op og blive Lacan den store og sådan noget, for at få et publikum og for at få lydhørhed og sådan nogle ting. Så det på en måde, når vi sidder og taler om det, tror jeg på en måde også, der har været noget strategisk i det et eller andet sted. Ja, men på en måde, der lige præcis det. Nej, undskyld, du kan lige færdig. Ja, for lige at gøre den der færdig. Altså at Lacan så alligevel har set, at der findes den der mesterposition, hvor man siger, nu bryder jeg stilheden, nu kommer jeg frem med noget, og der ligger det forhold til materialet i det. Det ligger der i den arrogant radikale. Mens der i den ydmygt radikale ligger noget andet. Altså der ligger en besindelse på, der er sgu nogen, der har gjort en masse ting før mig her. Jeg kommer også til at tænke på sådan en som Per Højholt, som siger det der med, at kunst laves på anden kunst. Altså, og digteren er en sprogforsker. Altså, det handler om at dykke ned i det som andre har lavet, at prøve at pille ved det, og prøve at arbejde videre og modificere, og så kommer der sgu et gennembrud på et eller andet tidspunkt, og der er noget radikalt i det, men vi fortsætter ud af det her spor, ikke? Okay. Så der er sådan der er alligevel en ydmyghed bygget ind i forholdet til selve materialet, hvor du underkaster dig den tænkning, der i forvejen er i gang, for at vedligeholde det radikale projekt i det, du gør. Ikke? Ja, og så nærmer vi os lidt det, fordi det, som jeg også vil sige, det var i forhold til Inger Christensen, for eksempel. Jeg synes på en måde, hun illustrerer meget godt det, som du sådan
sådan vipper lidt frem og tilbage mellem, ikke? Altså er det en form for nødvendighed, at der er en arrogance forbundet med selve indstillingen til projektet i de store kunstværker. Og der tror jeg på en måde, jeg vil sige nej. Og Inger Christensen er et godt eksempel på det, ikke? Fordi jeg kan huske, for eksempel, at nogen diskuterede Sommerfugledalen, at der var let efter de der brud, hvor Inger Christensen gjorde op med sådan den klassiske sonetkrans og på en måde opfandt nogle helt nye ting og sådan noget, og andre talte imod, og tror jeg på en måde også, jeg tror også, Inger Christensen forstod sig selv som sådan en, der bestemt ikke så sig som en, der opfandt sådan helt nye ting ud af det blå, men tværtimod netop, at det var i selve formen, som var givet. Altså sonetkransen, for eksempel i Sommerfugledalen, altså gav en formmæssig tvang ind i sin skrift, som gjorde, at hun kunne skabe noget fuldstændig vidunderligt og nyt. Men altså, at på en måde, der ligger den der dobbelthed i både at underkaste sig, ydmyge sig under det, der allerede er sat rammer for, så at sige, og så samtidig derigennem skabe noget. Og det er den position, vi lige nu har fat i, og som på en eller anden måde er mest interessant i vores optik. Jeg tror bare stadigvæk, jeg vil sige, det ikke. Du siger, at man behøver ikke nødvendigvis at være arrogant for at, hvad kan man sige, nære et radikalt projekt, og det er jeg enig i, men samtidig er der stadigvæk noget i den arrogant radikale tilgang. Altså, den kan ikke bare afskrives, kan man sige. Den kan noget i egen ret. Vi har bare fokuseret mest på den muligvis, som Anders også var inde på. Det er sådan, vi opfatter genierne et eller andet sted, ikke? Men måske er der også noget i det, du sagde før, ikke, som godt kan bruges også selv på Inger Christensen, ikke? At på en måde er der alligevel et eller andet, og så er det netop ikke i personen, og det er ikke fordi, man er høflig og ydmyg som person, men at der er noget arrogant ved selve det, at udgive en digtsamling, der hedder det, og starter med det var det. Altså det er på en måde arrogant. Det er bogstaveligt talt, altså at gentage den der mestergestus i det var det. Altså det er en fuldstændig vild. Det er jo en skabelsesberetning i få linjer, den digtsamling starter med, ikke? Altså det er der noget af en gestus. Og hævder, at man kommer her med en ny skabelsesberetning. Ja, men det er sjovt, for det har alligevel en anden feeling, end det, som Lacan kommer med. Men jeg vil give dig fuldstændig ret. Det er jo vildt, altså i en vis forstand arrogant. Det er i hvert fald vildt radikalt. Men jeg får bare lige den tanke, for det tror jeg netop, der er noget helt rigtigt over, men det er lige før, man kunne forestille sig, at arrogancen har jo også altså en slags retning. Altså den er også rettet mod et eller andet, og det er næsten som om, at i det, som I begge to siger nu, altså at der næsten er en slags samtænkning her af arrogance og troskab. Altså som om, at du kan være arrogant på vegne af noget, altså på vegne af et nybrud, på vegne af en idé eller en tanke, eller bare på vegne af dig selv. Ikke? Og det er jo det der, som måske også kan læses som forskellen på at være radikalt arrogant eller arrogant radikal. Jeg kan ikke lade være med at tænke på Kafka for eksempel også. Ikke? Hvad er det for en selvvurdering, som på en måde bliver ved med at undergrave sine egne tekster, og på sit dødsleje sådan, prøv at høre, det skal ikke udgives, så bare trække det hele tilbage og sådan noget. Er det vitterligt en ægte ydmyg position, som er sådan, altså er det bare en lav selvvurdering, eller er det faktisk på en måde en helt ekstraordinært høj vurdering af en standard, som er sådan, ikke engang det her, jeg forsøgte, men ikke engang det her ramte det. Altså så det faktisk er at understøtte ideen om en endnu højere standard, eller endnu mere radikalt nybrud, som på en eller anden måde jo er ekstraordinært arrogant. Ja, bortset fra, at man også kan forstå det som ekstraordinært ydmygt. Ja, det kunne man også, ja. For jeg tror da bestemt også, at Kafka vil falde i den kategori, der hedder ydmygt, radikal, ikke? Altså, jo. Fordi der er den her, jamen ja, er det en lav selvvurdering? Det ved jeg ikke, men måske er det, hvis vi opfatter det som et spørgsmål om, hvordan man forholder sig til selve stoffet, til selve materialet på en eller anden måde, ikke? Så er der virkelig en ydmyghed hos Kafka. Altså det tror jeg virkelig, man må sige. Altså der var ikke en fremfarenhed i forhold til, nu skal I fandme se, hvad det her er. Nej. At hvad kan man sige, en ekspliciteret næring af det radikale ved at komme med vilde hævdelser, eller hvad kan man sige, bryde logikkerne i den store anden på sådan en helt ekstraordinær måde. Jeg tror måske netop også bare, at det, som jeg synes, man kan lugte her, er den dialektiske forbindelse, der er mellem ydmyghed og arrogance her. Altså, jeg tænker også på Heideggers Was heißt Denken, han holder den sådan forelæsningsrække der lige efter krigen, og hvor det er jo ret vildt, når man læser det, at han bliver ved med sådan at holde fast i det. Det chokerer igennem teksten flere gange,
at han sådan, her er vi så sådan 5-6 måneder inde i forelæsningsrækken, og han er sådan, prøv at det eneste vi skal her, det er at tænke en eneste tanke, og det er vi slet ikke nået til endnu. Altså ingen har nogensinde tænkt noget som helst. Og det mærkeligste overhovedet, vi er samlet om her, er, at ingen har nået til et punkt endnu, hvor vi tænker noget som helst. Og det er jo på en eller anden måde sådan en sindssygt arrogant position. Hvad snakker du om? Men så inkluderer han også sig selv, han siger, og ikke mindst mig. Altså, I skal ikke tro, at jeg står her og tænker. Det er slet ikke det, der foregår. Vi vil have nærmere spørgsmålet om, hvornår der overhovedet kan tænkes noget som helst. Hvad en tanke overhovedet kan sige sig være. Og nogle gange kan man have fornemmelsen af, at han sådan, og der er jo ikke blevet tænkt de sidste 2.500 år. Og det er jo en spøjsform for det kan både netop være en ekstrem ydmyghed, altså at han også sådan selv siger, at han er ret stor karakter på det her tidspunkt, intellektuel karakter, at han netop også sådan selv, men jeg står ikke her og tænker en eneste tanke, det er slet ikke det, der foregår lige nu. Men at der også er en helt vild arrogance på vegne af noget andet, jeg tror, det er det, jeg egentlig sådan fisker lidt efter, om ikke at man der kan være. Altså, han er næsten arrogant på vegne af tænkningen. Altså, sådan, alle os er ikke i gang med at tænke endnu. Altså, og det er jo en meget provokerende gæst. Men måske kan vi også, for at gøre den der arrogance tydeligere i en vis forstand, ikke kunne man sige. Altså, vi har den arrogance, som du lige havde fat i, som du kalder for radikal arrogance. Det er på en måde, når det flipper. Altså, hvor der ikke er et projekt, man beskytter, men man på en måde tager den der udgrundelighed ind som sit eget varemærke på en måde at sige, det er fordi jeg er så mystisk, at I ikke forstår mig, men jeg er langt forud for jer og sådan noget, og så bliver det på en måde bare arrogancen selv, der bliver radikal, så er det ikke på en radikalitet, man beskytter, men så en radikalitet, man på en måde påtager sig. Men man kunne sige... Jamen, skal vi ikke lige give et eksempel på det? Fordi det er der faktisk et godt eksempel på, nemlig det der lille Per Arnoldi-klip, som Anders Breinholt blandt andet har spillet i Natholdet, hvor, og det er selvfølgelig taget ud af kontekst, men man ser et lille klip med kunstneren Per Arnoldi, som står og viser et lille maleri op med 4 farvede felter, og så siger han sådan retorisk, jamen alle kan jo lave sådan noget. Det er jo sådan noget, folk også siger. Men nej, det kan de ikke. Det er kun mig. Det er kun mig, der kan lave det der. Og det, jeg synes, det er et godt eksempel på den arrogance, som jeg også prøvede at tale frem før, som sådan en, på en eller anden måde, det der boldværk, men som også kan flippe om og blive til, jamen det er mig, der er den mystiske, gådefulde, store kunstner, geniet, som I ikke kan røre, og uanset hvad jeg gør, så er det sådan her, så er det skidegodt. Ja, og på en måde det, som du så accentuerer der, det, man kan sige, det er så på en måde forskellen på beskrivelsen af den her position, og så det at være den, eller indtage den position, ikke? Og det er lidt det, som man også kunne sige om den ydmyge radikale, altså hvor Inger Christensen helt oplagt, at den der virkelig godt passer på den position som den ydmyge radikale, men en anden digter, som sådan en som Søren Ulrik Thomsen, er en, der har gjort meget ud af at beskrive den, hvordan digteren er, den der ydmyge tjener, som står i sproget og historiens tjeneste og sådan noget, og bare går på arbejde og stiller sin attaché-taske ved siden og sætter sig ned og så videre. Og så kan man så diskutere, er han så også i virkeligheden, er hans digtning, ikke for at sige på niveau, men altså er han også den samme figur i digtningen, så at sige, som Inger Christensen for eksempel. Men der er i hvert fald en interessant forskel på at beskrive den, og det at beskrive den, og så som Per Arnoldi beskrive sig selv som den, der passer på den. Ja, det er både kategori. Beskrivelsen og det at være det. Man hævder, at man er det, som man beskriver. Men det er helt rigtigt med Søren Ulrik Thomsen. Altså, det er jo i hvert fald, du har der opskriften for det er jo ikke helt antitesen, men på en eller anden måde en modposition til det, vi har beskrevet indtil nu. Altså en form for radikal arrogance, ikke? Hvor du på en måde kan sige, kan jeg nå det radikale igennem en form for ydmyghed, ikke? Hvor jeg tror også, han siger noget i retning af, at de virkelig radikale digtere, det er bare dem, der tropper op i skjorter og slips hver dag, ikke? Altså, det er netop ikke Per Arnoldi gestusen, der sådan skal bruge sig frem, men du skal bare ned og sidde og arbejde i teksten og sådan. Altså, og jeg tror i øvrigt også, at han har haft Inger Christensen i tankerne, og så kan man sige, hun har levet det, han har beskrevet det, ikke? Eller det er måske forskellen på de to. Sådan nu skal vi heller ikke gøre ham mindre, synes jeg. Nej. Nej, jeg kan godt lide Søren Ulrik Thomsen, det er slet ikke det. Men der har du på en eller anden måde jo lige præcis de to positioner sådan lidt over for hinanden, ikke? Altså, så du kan på en måde sigte efter radikaliteten igennem arrogancen eller igennem ydmygheden på de to lidt forskellige måder, eller ret forskellige måder. Men skal vi så ikke tage arrogancen et andet sted hen, så vi på en måde kan få den kontrasteret lidt? Fordi man kunne så sige, hvad er det modsatte af at være radikal i det hele taget? Det er jo at være moderat. Og det, som vi godt kunne tænke os at lege lidt videre med, det er så på en måde at tage arrogancen og ydmygheden med over til moderationen, og prøve på at se, giver det mening at anvende de to attityder eller tilgange i forhold til det moderate også. Og det vil vi jo påstå, at det gør. Og på en måde synes jeg, det er et sted, hvor man umiddelbart kan spejle radikalitetens arrogance i en moderationens arrogance. Det vil faktisk på en måde
være bare at tage udgangspunkt i dem, der hader Lacan, for at sige det på den måde. Og det er virkelig en meget, meget almindelig position, ikke? Men som på en måde, eller dem, som hader Derrida og sådan noget, som vi også vist har haft op før, ikke? Altså, jo, vi har flere gange nævnt den der aggressive reaktion imod Derridas udnævnelse til jeres professor i Cambridge, ikke? Men også den der sådan helt forbidte modstand mod Lacan som tænker og som figur. Altså hvor på en måde en modstand, der kan basere sig på næsten intet andet end den der fornemmelse af den personas offentlige arrogance. Og måske også netop, jeg tror også, det har at gøre med forarvelsen over den der forførelseskunst, ikke? At der er så mange, især for eksempel unge studerende, der synes, det lyder enormt spændende, det der, som Lacan siger, vi forstår det måske ikke helt, men der er godt nok noget interessant i det, og lad os prøve at fordybe os i det, og sådan, nej, lad være med det, for pokker der er jo ingenting i det, det er jo kun manér. Og det bliver på en måde sådan en slags arrogant moderation, eller en arrogant moderat position, ikke? Som der siger, nej, lad os forholde os til de klassiske tekster, lad os prøve at argumentere på fornuftig vis, og lad os prøve at lave nogle mere grundlæggende øvelser og sådan noget. I skal ikke kaste jer ud i det der store, vanvittige forførelsesprojekt, som I alligevel ikke ender med at kunne forklare eller forstå næsten i virkeligheden, ikke? Så den position, at man siger, den arrogant moderate position, den virker oplagt som en spejling, kunne man næsten sige, og man kunne oversætte den til mange andre situationer i det hele taget, hvor det at være meget insisterende på at forsvare netop ikke radikaliteten, men det som Kierkegaard kaldte det bestående, ikke? Eller det som Badiou ville kalde situationen, altså at forsvare tingenes orden, at forsvare ordentligheden, det forsigtige, det sikre, det trygge, men også det korrekte og det anstændige og så videre, ikke? Altså, men det at moderere, altså det kommer jo ud af det der med at kunne kontrollere eller kunne styre på en eller anden måde, ikke? Så det er det radikale kommer af det rådsøgende. Ja. Og har at gøre med at gå derned og begynde at save i rødderne for at se, hvad der så sker, ikke? Mens det moderate har at gøre med at styre, kontrollere og have orden i sagerne, bevare på en eller anden måde, ikke? Og det, der er interessant ved arrogancen på det moderates vegne, er, at arrogancen er jo ofte det der sådan skridt ud, ikke? Altså vi forbinder det med sådan en type som Lacan for eksempel, eller en stor kunstner, som med store armbevægelser siger et eller andet, eller har et eller andet at gøre med et projekt, som ligger uden for sådan almindelighederne, eller den almindelige spillebane, eller det, som man almindeligvis vil gøre. Men underligt nok kan der opstå sådan en arrogance på det beståendes vegne. Altså en slags metasikring af det bestående. Altså ikke bare er det bestående, som det er, og fint og godt, og nu skal vi heller ikke ændre alt for meget på vores levevis, og vi kan jo ikke bare fra den ene dag til den anden holde op med at spise kød eller et eller andet. Det er simpelthen for radikalt. Nu må vi skal have folk med, og vi skal gøre det her på en ordentlig måde og sådan noget, ikke? Men og det kan så på en eller anden måde blive til det kan befæstes på en arrogant måde, i og med, at man går helt uden for det bestående, og lige sikrer det en gang og siger, og det er det, der er. Der er ikke mere end det. Men det kræver på en eller anden måde det der arrogante blik udefra, altså som sådan en Mette Frederiksen-type næsten vil have, ikke? Altså at, det, der skal til i den her situation, det er det og det, fordi det er det, danskerne efterspørger, det er det, som vil sikre Danmarks vækst og velfærd i fremtiden. Punktum. Altså, der er ikke noget med at sige, om kunne det være på en helt anden måde, eller kunne vi tænke det her radikalt anderledes. Lige præcis ikke. Altså lige præcis ikke. Det, der skal sikres, er ikke andet end det, vi gør i forvejen, og den position, vi har i forvejen. Jeg tror bare, jeg vil sige, at det var måske også... Jeg tror, du siger klart nu noget af det, som jeg også prøvede at sådan sigte lidt efter før, altså at man er også på en måde arrogant på nogens vegne. Altså man kan ikke undgå at sætte en idé ind i ens arrogance. Altså der er et eller andet, som skal levere drivkraften til arrogancen, ikke? Og at her har du på en måde en arrogance på vegne af det bestående.
i alt det der, du lige har beskrevet. Hvorimod at du kan sige, at hos Heidegger for eksempel, har du så en arrogance på vegne af sådan en eller anden form for sådan helt næsten ahistorisk idé om tænkning, ikke? Okay, ikke ahistorisk, men altså en noget større idé om tænkning, end den, som sådan lige er sådan fra den ene dag til den anden. Og hvor du kan sige, at den moderering, som kan blive arrogant, netop bare sådan handler om, at den anden fungerer, systemerne fungerer, det hele skal stå sådan cirka som det står nu, og det kan jeg faktisk godt tillade mig at være arrogant på vegne af. Og der er jo nogle ret arrogante udsagn der, kan man sige, ikke? Altså sådan, suck it up. Altså, det er jo med det. Ja, lige præcis. Nå, men også når vi taler om danske værdier, for eksempel, som så aldrig helt viser sig at være, altså, hvorfor skulle de være danske, lige præcis? Og hvorfor skulle det være os, der bare rundt på de værdier? Altså, der er sådan, det er en underlig arrogant holdning at have. Ja. Eller positioner at indtage, at der skulle findes sådan noget som et sæt af danske værdier, som tilhører os på en eller anden måde. Hvilket os, men os danskere, og man kan blive ved med lige at prikke til det, ikke? Fordi det er egentlig lidt uklart, men alligevel opstår der sådan en eller anden fornemmelse, stemning over det, som... Men det må næsten være det arrogant moderate slogan, lev med det. Ja, det kan man sige. Og man kan også sige, Mette Frederiksen, og med hende kan man jo have mange forskellige holdninger til, og jeg tror også, man kan godt have forskellige holdninger til hende i forskellige situationer, fordi det der lev med det, det har jeg for eksempel forsvaret før offentligt, at det var simpelthen den rigtige reaktion på hele... Det var en reaktion, der kom på et pressemøde, hvor der var blevet afsløret, at der var nogle meget grove sms'er, som havde cirkuleret mellem forskellige departementer, ikke? Hvor departementchefen i Statsministeriet, Barbara Bertelsen, især havde været meget grov ved nogle af de andre departementer. Og så var det Mette Frederiksen stillede sig op på det pressemøde, så jeg tror allerede, folk er begyndt at glemme, hvor alvorligt det var, det vi stod, ikke? Altså, vi vidste ikke, hvad det her kunne føre til. Altså, måske var det her, det var blevet ved at blive til en pandemi, som var ved at løbe helt ud af kontrol, og hvis de muterede, og så videre, ikke? Og vi kunne være ansvarlige for massiv dødsfald rundt omkring i Europa, ikke? Så jeg er virkelig glad for, at de ikke tænkte på, hvordan de formulerede de der sms'er, om de var høflige nok, når de skulle forklare nogen, hvad der skulle ske rundt omkring, ikke? At vi skal takke dem for, at de gjorde det, ikke? Og der kan man sige, at arrogancen er jo bogstaveligt talt på vegne af det bestående, altså det bestående liv, altså det er for at beskytte liv, simpelthen, i hvert fald i Mette Frederiksens selvforståelse, altså at den arrogance var nødvendig, simpelthen, at indtage. Og så kunne man sige, i andre tilfælde, så bliver det måske en arrogance, som også spiller over i, uddannelsespolitik, økonomi og indvandringspolitik og sådan noget, ikke? Altså, hvor det ikke helt så åbenlyst, at det bestående, som er værd at forsvare, kan man sige, i hendes situation. Vi lukker hver andet bibliotek, lev med det. Ja, netop. At det er nødvendigt for at bevare et eller andet. Altså, men jeg sad og tænkte på, fordi du nævnte Heidegger og hans forhold til tænkning på en måde, og vi har fat i det med radikaliteten og roden, så sprang det mig lige i hu, altså at i det foredrag, der hedder Vasses Metafysik, som kommer i 29, tror jeg, lige få år efter Simon Said, jeg tror, det er senere skriver Heidegger et forord til det, hvor han bruger et billede fra Descartes, hvor Descartes beskriver filosofiens træ. Og Descartes siger, at filosofiens træ består af metafysikken, det er rødderne, og stammen, det er fysikken, og så alle grenene, det er specialvidenskaberne. Og så gør Heidegger det, at han siger, okay, men lad os tage det billede alvorligt. Du sagde, at metafysikken var rødderne. Der har vi fat i rødderne, det radikale, kan man sige. Men hvis vi mener det alvorligt, at metafysikken er rødder, hvad er det så, metafysikken står i? Hvad er grunden? Hvad er jorden, som ligger under metafysikken, som den trækker sin næring fra, ikke? Og det der tænkningen skal hen, ikke? Det er ikke at tænke metafysisk, men at tænke det der er på en måde endnu mere radikalt end det radikale i roden. Men altså at det, som giver roden næring, kan man sige, ikke? Og det er væren-spørgsmålet, der så stiller sig der, ikke? Og så kan man sige, på en måde det er også lidt den... Det er lidt den, på en måde har det at gøre med det, vi startede med i den her kategori, altså den arrogante moderation i forhold til for eksempel Lacan og mange andre tænkere, der i en vis forstand forsøger at tænke grunden, eller forsøger at tænke det reelle, som det hedder hos Lacan, eller hvad det måtte være andre steder. Men hvor på en måde den moderate position er at sige, jamen vi har... Filosofiens træ er på en måde færdigt. Det er vokset op, og det står sådan, som det står. Som om det ikke havde brug for næring mere, så at sige. Som om det var støbt i beton nu. Og det bare skal forsvares imod alle mulige mærkelige svampesygdomme, som kan angribe det fra radikale franskmænd. Der må man jo også, altså den arrogance, som kan give mening der, som Anders også havde fat i, altså en arrogance på tænkningens vegne på en eller anden måde, og som også indebærer en virkelig sådan filosofihistorisk gennemarbejdning
af nogle centrale tekster, som man går tilbage til. Altså Heidegger starter med førplatonikerne og læser dem og altså spørger til, hvad deres verdensbegreb er og sådan noget. Altså, apropos det der med virkelig en lang undersøgelse af, hvordan er det spørgsmål omkring væren blevet stillet i løbet af 2500 år. Hvordan stiller det sig nu? Hvad er der sket? Hvordan skal vi stille det i dag? Og så videre, ikke? Altså og på samme måde med Lacan, som jeg også var inde på, at der er en forpligtethed på, at der er Freud-tekster, vi skal læse. Og Lacan læser jo øvrigt også Aristoteles og Spinoza og Bergson og alt muligt andet, som bliver blandet ind i den der maskine. Og der ligger ydmygheden så, ikke? Altså, der er ikke et forsøg på at sige, nu står vi her med filosofien, som Henrik siger, nu skal den bare forsvares, og nu skal vi have udrenset alle de der irrationelle franske tænkere og sådan noget, så går det fint. Altså, og helt omvendt, vi skal blive ved med at gå ned til de der rødder og spørge, hvad står de i? Og der er jo altså, der er sgu en eller anden ydmyghed, synes jeg, når man læser Heidegger der. Nu bliver det helt Heidegger-eksegese der, men det er bare et godt eksempel på en eller anden måde, fordi at han jo netop, og jeg tror, han mener det, når han siger, og jeg inkluderer altså mig selv i den her række, som jeg kan heller ikke rigtig komme i gang med at tænke endnu. Altså, jeg må nødvendigvis inkludere mig selv i det, altså antage den her ydmyge position, for at nå til radikaliteten. Men det er faktisk den eneste måde, jeg kan nå til det radikale i mit projekt på. Det er faktisk ved at inkludere mig selv i det på en måde, så jeg ikke kan blive en mester, men er nødt til på en måde at gå med i ydmygheden, så at sige. Ikke? Altså at stå på den side af tænkningen, som godt ved, at jeg ikke rigtig er kommet i gang med det endnu. Men nu forsøger vi sammen at kæmpe os derhen til, hvor vi kan komme i gang med at tænke. Og det er der jo et eller andet, altså det er måske der, hvor arrogancen og ydmygheden kan klappe sammen i en slags dialektik, ikke? Altså som sammen kan komme til det radikale. Jo. Ja, og hvis vi så måske skal vi gøre den arrogante moderation eller moderate position færdig. Altså på en måde, nu har vi snakket om Mette Frederiksen, ikke, som den der arrogante moderate position. Det er jo på en måde det er jo helt oplagt at sige, at der findes et politisk parti nu, der hedder Moderaterne, som har gjort det til deres erklærede, altså selve deres navngivning, altså deres erklærede mål at være moderater og moderere. Og det var jo på baggrund af Lars Løkkes selvfølgelig deklaration op til folketingsvalget, hvor i 19 var det ikke, hvor han sagde, at vi er nødt til at beskytte os imod ekstremerne, og det gælder både på højrefløjen og venstrefløjen, de skal helt uden for indflydelse. Vi har løbet efter deres fløjte for længe, så nu skal vi lave en midterregering i en eller anden forstand. Og den på en måde, den ophøjelse af midterpositionen, den moderate position til en sandhed, det har på en måde den der arrogance i sig. Altså, vi kan ikke lære noget af det radikale, hverken det højre radikale eller det venstre radikale. Nej. Vi må tværtimod afskærme os for det, og vi må lave en eller anden form for bolværk imod enhver tendens til radikale tanker. Det er på en måde bogstaveligt talt det, som det parti handler om og er funderet på, kan man sige. Men der igen kan arrogancen bruges som en form for bolværk, ikke? Altså, at man kan på en eller anden måde tro så stærkt på det bestående og føre sig så meget frem på det beståendes vegne, og endda for meget, at det i sig selv bliver bolværket, som beskytter det bestående og det man gerne vil bevare. Ja, derfor har man også brug for de der aparte eksempler nogle gange, ikke? Altså man har brug for en Rasmus Paludan for eksempel. Ja. Det er ikke nok med Dansk Folkeparti, som sådan nogen man skal beskyttes imod. Altså og på en måde er det heller ikke nok med Pelle Dragsted, men man har brug for den unge Pelle Dragsted, som var med i Antifa, eller jeg ved ikke hvad han var med, det kan jeg ikke huske, men antifascistisk aktion eller hvad det hedder. Og brugt vold, forsvaret vold som politisk altså det er den slags eksempler man har brug for. Så der altså den moderate position trækker næring til sin arrogance, kan man sige, netop fra roden, bogstaveligt talt. Men kan man ikke også sige, at hvor den arrogante radikale har brug for arrogancen for at forsvare projektet mod altså Das Mann og altså en eller anden, hvad kan man sige, nivellering af projektet ind i det bestående igen, eller til det, som alle folk i virkeligheden allerede havde sagt, eller en eller anden talemåde, eller kliché, eller sådan noget, ikke? Så der har man brug for den der arrogance for at stå fast på, at der er noget radikalt i det. Så har den arrogant moderate brug for yderfløjene, for på en eller anden måde at kunne give altså glød til, at det bestående jo faktisk har noget helt særligt, som vi ikke må pille ved, fordi ellers bliver det til fuldstændig klovneri og dilettanteri ud på de der fløje, ikke? Jo, præcis. Men vi må bare heller ikke overse det vigtige i den pointe, som jeg tror, I egentlig lige har talt frem nu, altså at det som alt det, du lige beskrev som Lars Løkkes projekt,
kan jo måske også sådan, det kunne vi måske spontant forstå som en slags ydmyghed. Vi må være lidt mere ydmyge overfor, når vi går til politik. Det skal ikke være så ideologisk. Nej, lige præcis. Ja. Men at det faktisk på en måde er en super arrogant position, men arrogant på vegne af det bestående, ikke? Altså men det er jo på en måde også den mest ideologiske position, fordi den på en eller anden for så vidt ser sig fri for ideologi, eller for du lavede den på en eller anden måde. Geniale lille opfindelse lige før vi startede båndet, hvor du sagde, det er jo i virkeligheden en form for moderateri. Ja. Og det tror jeg er utrolig rigtigt begreb at bruge lige præcis der, ikke? Altså at det er også, fordi det rimer på kammerateri, men kammerateri med det bestående, ikke? Altså og måden netop bare at være involveret i systemerne, og sådan, nu er vi nu engang bare nogle hvide mænd, som sidder her på magten, og det er fint nok. Altså der skal vi bare have noget kammerateri til at beskytte det, ikke? Noget moderateri til at beskytte alt det bestående på en måde. Og det er jo en super arrogant position. Ja, og det er også en isme. Altså, det er også en ideologi, selvom det ikke vil være det. Altså, det er moderaterisme, eller noget den stil, ikke? Ja. Altså, selvom de vil sige, jamen nej, vi har ikke nogen fuldstændig klar og stålfast ideologisk position. Det vil Lars Løkke jo sige. Han vil sige, at vi modererer, og vi tager det bedste fra de forskellige fløje, og så har vi pragmatiske, gode løsninger, hvor vi finder gode, sunde kompromiser på de udfordringer, der nu er. Men nej, det er en ideologi, ikke? Jo, og derfor skal der også lige med, at på en måde er vi sådan en helt smuk, i poetisk forstand, sådan en historisk situation, ikke, hvor de moderate, siger alle politiske kommentatorer lige nu, ikke, de vil fuldstændig have overtaget midterpositionen som kongemager og nøglespillere og sådan noget i regeringsdannelse og sådan noget fra de radikale. De radikale lige præcis. Ja, præcis. Altså de radikale er nu på vej til at blive skubbet helt ud, og så er det de moderate, moderaterne, der overtager deres position. Ikke? Og det på en måde den ægte, den sande, rene version af det, som de radikale er blevet, ikke, efter det var nogle husmænd i sin tid med nogle relativt radikale politiske idéer i forhold til Venstre, bondevennerne, eller hvad det hed oprindeligt. Nu har vi det rene moderateri tilbage, altså i sin rene form, kan man sige. Ja, hvis vi skal tage de der to billeder op, der så har været op og vendt, både sådan det metafysiske billede fra Heidegger-Descartes-linjen, men jo også etymologisk set, så betyder det vel også, at så har vi nu sådan en eller anden stamme, der blæser rundt uden rødder. Altså du har simpelthen, hvis det radikale har at gøre med rødderne, ikke? Altså med at vi skulle lave en rodbehandling, altså at gå helt derned og lave et eller andet ret fundamentalt om, så har vi nu mere sådan et slags, altså moderateriet er også det, der blæser lidt rundt i vinden, og på den måde, ja, nu siger jeg arrogant på det beståendes vegne, men faktisk ikke i fundamental forstand. Altså, det er ikke en fundamentalisme. Det er faktisk netop næsten det omvendte. Ja. Altså, det er... Og hvis metaforen holder, så kan man sige, så kan vi jo så forvente, at det, man siger, visner eller rådner, det projekt. Ja, når der er gået længe nok uden næring. Mm-hmm. Men så mangler vi sådan set kun den sidste version, og det vil så være at kombinere ikke det ydmyge og det radikale, men det ydmyge og det moderate, og på en måde er det næsten den nemmeste position at forestille sig i en vis forstand, ikke? Altså det er den helt almindelige, stilfærdige måde at acceptere tingene sådan, som de er, kan man sige, ikke? Altså jeg er ikke nogen særlig, og situationen kræver ikke noget særligt, så at sige, ikke andet end at vi ikke skærer for meget ud og bliver ved med at gøre det, vi altid har gjort. Man skal være høflig, man skal være ordentlig og sådan noget, man skal ikke antaste nogen, og man skal ikke drikke for meget og sådan noget, man skal bare... enhver skal passe sit og være ordentligt over for andre mennesker, kan man sige. Og om det rent faktisk holder empirisk, er der ikke nødvendigvis nogen garanti for, men man forestiller sig, at det er sådan en jydens position, ikke? Det er sådan en jysk, sådan en... Ja, også, man forestiller sådan en eller anden et godt ude på landet. Sådan det, jeg tror, vi har haft sådan en figur en gang før, ikke? Som er den der... På en måde netop også den, som kan være ydmyg og moderat, og derigennem faktisk også have en vis form for, altså i modsætning præcis til de arrogant moderate, ikke? Så en ydmyg moderat kan godt være den, der har en eller anden form for åbenhed over for det mærkelige. Altså, lad os nu sige, der sidder sådan en eller anden ydmyg moderat bondemand og har en datter, der er begyndt at læse Lacan, ikke? Så det er ikke nødvendigvis sådan, at man bare afviser det med det samme og siger, hvad fanden er det for noget? Det skal du ikke bruge din tid på. Men sådan, hvad handler det om? Eller prøv at forklare mig det. Eller? At det ydmyge her har netop at gøre med, altså hvis det arrogante har at gøre med på en måde en slags overdreven tiltro, som måske så også, som vi har været inde på, kan være en slags troskab, men ellers sådan i den helt almindelige, spontane forståelse af, hvad arrogance betyder, så blæser man bare igennem med sit eget projekt. Nu tager jeg lige ordet her, nu skal I høre på, hvad jeg har at sige. Ikke? Så kan du sige, at det ydmyge på en måde nærmere er noget med at respektere, at det er der mange, der har sagt noget om, eller der findes en lang historie for det her. Der er en tradition, der er alt muligt, vi lige bør... Jeg kan ikke bare tillade mig at begynde at sige alt muligt om det, eller altså,
hvem skulle jeg være til at ville have udgivet en bog, eller til at, sådan noget i den retning, ikke? Så der har du netop også, altså, der vil det ydmyge også bare være det overhovedet begynde at have en tanke på den anden. Altså have en tanke på, og den anden betyder jo her også sådan kulturhistorien som sådan, ikke? Og sproget og alt det der. Men er det ikke også, i en vis forstand, den studerendes position? Vi har jo alle været studerende, og det som sker er, at man er nødt til at være, man er nødt til at være ydmyg over for det felt, man træder ind på, det fag, man forsøger at lære, altså, og ydmyg, bøjelig, altså at man også underkaster sig og respekterer det, som er blevet sagt i forvejen, som er skrevet, de bøger, der skal læses, det pensum, der skal gennemgås, at man ikke ved lige så meget endnu, som andre mere erfarne på det felt. Altså, der er en vis ydmyghed i forhold til det. Måske det er endnu tydeligere med den der klassiske håndværker-lærling, eller hvad hedder det, mester-lærling forhold, ikke? Ja, men du er nødt til at underkaste dig på en eller anden måde, for at kunne være i det. Og så er der samtidig også en slags moderation knyttet til det. Altså det er ikke, man går ikke ind og er studerende, fordi man fra dag 1 vil ind og revolutionere det felt nødvendigvis. Altså det kan selvfølgelig godt være, man det man nogle gange ser, det er så især de der unge mænd, der kommer ind og starter på filosofistudiet og tror, at nu skal de nok finde ud af, hvordan det hele hænger sammen, og slet ikke tid til at forstå, hvad Heidegger egentlig skrev, eller læse historien, eller være ydmyg over for at forstå et eller andet kompliceret system, eller en sammenhæng, eller sådan et eller andet, man simpelthen bare mener, at de selv har regnet den ud fra starten. Det er den arrogant radikale position, som så viser sig simpelthen at være radikal arrogant, og slet ikke have noget radikalt, altså være ren bullshit. Sådan ser man nogle gange. Ja, der er filosofien måske delvist belastet der. Altså, at jeg tror, det findes mere der, end det findes andre steder. Nu har jeg tror, der findes kloge mennesker. Jeg har for eksempel også været på flere andre studier, hvor attituden var mere sådan ydmyg. Jamen, vi er i gang med at lære noget stille og roligt. Det går roligt fremad, og vi skal ikke lige revolutionere det hele i morgen og sådan noget. Men nej, jeg tror, at filosofien har en særlig belastet der måske. Det kan vi muligvis også komme tilbage til. Men i hvert fald den der ydmyge og også delvist moderate tilgang. Altså, det handler ikke om, at vi skal genopfinde det hele, som sagt. Altså, der ligger en viden derude, og den kan jeg tilegne mig, og der bliver jeg nødt til at stå i det der ydmyge forhold til den viden, der nu. Så mangler vi kun 2 figurer, som så er lidt paradoksale inden for det her felt, ikke? Og det er Andy Dufresne og Jonas Vingegaard, som vi skal nå at prøve at sige lidt om. Altså, og de har den karakter begge to, at man kunne sige, at udgangspunktet er det, vi vil kalde ydmygt moderat, ikke? Altså jyder. Og jyder, begge to. Men jeg ved ikke med det der jyder, Anders. Det var bare det var derfor, jeg prøvede at sige studerende, fordi jeg ved ikke. Jyske studerende. Okay, jyske studerende. Fint nok, så de er ydmygt moderate. Godt. Men som sagt, det er ikke et empirisk nedslag overhovedet. Det var mere som sådan en kulturel figur. Altså, der var mange lige præcis. Jyder, der også ikke er så ydmyge i hvert fald. Ja. Nå, vi går videre. Men vi har de her 2 figurer, som vi lige skal have med, fordi der er noget paradoksalt ved dem på en anden måde. Vi har flere gange haft nogle af de der flipper lidt over, og måske indtager flere af positionerne, men Andy Dufresne er den karakter i den film, der hedder Rita Hayworth at The Shawshank Redemption, eller Shawshank Redemption, som Tim Robbins spiller, den karakter, der hedder Andy Dufresne, som er en helt almindelig upåfaldende, jeg ved ikke, revisor, tror jeg, eller sådan et eller andet helt almindeligt, har et eller andet helt almindeligt job i det private erhvervsliv, som kommer ud for en forfærdelig ulykke. Hans kone bliver myrdet, og han bliver anklaget og dømt for at være den, der har myrdet hende, uskyldigt dømt. Han bliver så fængslet for livstid i det her fængsel, der hedder Shawshank Redemption, og plottet er meget kort fortalt, ikke, at han på en måde indstiller sig på sin straf og accepterer, at her skal han være resten af sit liv, tror man indtil allersidst i filmen, hvor man så opdager, at han meget tidligt har fundet ud af, at han ved at blive ved med at insistere på den der ydmyge rolle, kan skabe sig selv rum og frihed og tillid til at grave sig ud af fængslet med en teskæg, simpelthen. Altså han begynder at grave i muren eller væggen inde på i sin fængselscelle, og så dækker han den til med en plakat af skuespilleren Rita Hayworth, som så giver navn til filmen. Altså, og skifter plakaten ud en gang imellem, og sådan, og så bliver det sådan der, han har altid sin smukke kvinde hængende der, ikke? Og det, den virkeligheden dækker over, det er, at han er i gang med langsomt, omstændeligt, nu ved jeg ikke hvor mange, altså i hvert fald mindst 10 år, jeg tænker længere, jeg kan ikke huske det, men ender med simpelthen at grave sig ud i friheden, slipper fri op af fængslet, og
man kan sige, det som den position så viser, den viser på en måde noget lidt interessant om den der ydmyge, moderate position, at den på en måde muliggør, måske fordi den i en vis forstand er frigjort fra, kunne man sige, den er i en vis forstand frigjort fra det at ville respondere på den andens provokationer, eller aggressioner, eller nedladenhed, eller alt muligt. Altså man på en måde æder det hele, så at sige, ikke? Og giver sig tid og ro til at være upåfaldende, og være ufarlig. Så giver tid og ro til derigennem at grave sig ned til roden. Ja. Altså grave sig ned i den jord, som Heidegger taler om i virkeligheden. Ja, der er jo også et eller andet med, at som jeg husker det, at Andy Dufresne der, så han får et job på biblioteket, og han får så sådan tilkæmpet nogle små funktioner og hister her. Han lærer alle fængslets rutiner at kende, og på den måde vinder han den tid, han skal bruge til at sidde inde bag ved plakaten og grave, ikke? Altså, at han på den måde går fuldstændig i ét med, som du siger, han underkaster sig den anden, og han forestiller sig ikke nødvendigvis, at det hele skal komme til en eller anden kæmpe konfrontation. Nej. Altså, hvor han stiller sig op og taler alle fangernes sag. Nej, der er lige en undtagelse faktisk i filmen, hvor han på en måde blokerer dørene lige pludselig ind til, jeg tror det er et rum netop inde i biblioteket, hvor han så får, det er inde på, jeg tror på ham, forstanderens kontor, fordi han også får hans fortrolighed. Jeg tror, han bliver revisor for ham lige præcis, og fører det dobbelte regnskaber, hvor han snyder systemet og sådan noget, ikke? Så meget tillid har han fået, ikke? Og han blokerer så dørene ind til kontoret, så ingen kan komme derind, og så har han taget sådan en grammofon med derind, og sætter så et eller andet klassisk værk på, nu kan jeg ikke huske, hvad det er, og slutter det til hele højttalersystemet i hele fængslet, så alle fangerne pludselig hører den der smukke musik, som skaber det der ene store moment i deres liv, ikke? Og på en mærkelig måde, altså der overskrider han jo alle regler, og man skulle tro, det bragte virkelig det hele i total fare, at han risikerede det, men samtidig var det måske faktisk netop den ene handling, der på en måde viste hans ekstreme moderation, ikke? Altså, det var kun den klassiske musik, han ville ofre sig for. Og give den smule, de 5 minutters skønhed til alle sine medfanger, at han risikerede det hele for. Og så kunne han fortsætte med sit projekt, ikke? For det, på en måde var hans moderate position endnu mere bestyrket af det. Men der i hele den der historie er der jo også, eller i hvert fald den måde, du lige udlægger den på nu, bliver der også en meget, meget tydelig illustration af de der to ret afgørende begreber fra psykoanalysen i forholdet mellem begær og drift, ikke? Og netop i, hvad det er, for du kan sige, begæret har næsten altid sådan en stabiliserende, modererende effekt, eller det vil være, de fleste af os normale neurotikere er dygtige til sådan at finde moderate måder at nyde på, og finde ud af at strukturere vores begær på en relativt modereret måde, så vi ikke kommer til at spise for meget og drikke for meget og bla bla bla. Men at der på en måde netop i det, altså i selve den måde, som begæret bliver ved med at cirkulere i det moderate på, i sig selv er noget radikalt. Altså, der er nemlig driftens niveau. Der er det, at man gør det igen, og at det på en måde, der bindes over fra det ene begær til det andet, kan du næsten sige. Og den drift, som jo, som Lacan også gør meget ud af at forklare, altid har at gøre også med en form for dødsdrift, er der netop noget, der i sig selv drifter direkte i retning af det aller yderste radikale. Altså at stille og roligt hen over 10 år er det radikalt at lige grave de der 1,5 deciliter sand ud, han skal grave ud hver dag. Nej, det er i sig selv ingenting. Det er helt vildt moderat. Det er bare en lille bitte ting. Men på en måde er driften i det er et genkomst. Det er et gentagende. Hver eneste aften skal han ind og grave igen. Er i sig selv faktisk super radikalt. Ja, lige præcis. Jeg virkelig godt lide den beskrivelse der. Og jeg synes bare lige for lige en hurtig man kan sige, association til det, fordi jeg synes også, at det på en måde næsten kunne sige noget om sublimering. Ja. På en lidt anden måde, end vi normalt ville sige det, fordi sublimering, altså sådan det psykoanalytiske udtryk, vil betyde noget i retning af, at du har et eller andet beskidt seksuelt begær, et eller andet konflikt, et eller andet, men den kan du så tage ind i et kunstnerisk rum, for eksempel, og så kan du sublimere det, eller så kan du gøre det socialt acceptabelt, veksle det om til noget, som man så kan stille frem socialt og kan blive accepteret, ikke? Men her er det næsten omvendt, og jeg ved ikke, hvilket begreb man skal sætte på det, men altså, at du på en eller anden måde går i fuldstændig i ét med en modereret, kontrolleret, ydmyg tilgang til tingene, som bag ved det hele, skjult for alle,
kan sublimeres, eller rammer sublimeringens niveau, så at sige tingens niveau. Det, der i virkeligheden betyder noget, der hvor du springer dig fri, men du gør det bare over 10 år, og en skefuld af gangen, ikke? Altså, der er et eller andet virkelig interessant over det. Sublim, altså lige under grænsen. Du gør det hele tiden lige under grænsen for, hvornår det vil. Ja. Sublim. Ja. Det slår mig lige nu, når jeg hører jer sige det, som jeg selv har sagt med de 10 år, at jeg er helt sikker på nu, det er alt for lidt. Det er nærmere 30 år, men det er så meget desto mere ydmygt, kan man sige. Det er på mig måske også, hvis det er rigtigt, at jeg tager fejl, så udtrykker det måske også netop, at det er svært at indstille sig helt på den radikaliteten af den ydmyghed, som skal til her i det her tilfælde for at opnå det. Men er det ikke lidt, altså med fare for, at det kan blive oversat til noget helt mærkeligt banalt, men det der med at skrive en lille smule hver dag, altså hvis du gerne vil skrive en bog, for eksempel, skriv en halv side hver dag. Altså, det er jo der, det hænger sammen med Jonas Vingegaard, ikke? Det er det, vi skulle tilbage til. Hvem er Jonas Vingegaard? Det er en lille, klein mand fra Glyngøre, eller hvor var det, han kom fra? Ja, det er Glyngøre. Ja, sådan noget, ja. Som kørte meget på cykel, og ikke var særlig god til det. Altså, der var ikke nogen, der ansede ham på noget, men han blev bare ved og kørte de der kilometer hver eneste dag, ikke? Og bla bla bla, og nu er han så verdens bedste cykelrytter, og uimodståelig i de høje bjerge og alt det der, ikke? På en måde er det en Andy Dufresne gestus, ikke? At det med at blive ved, og blive ved, og blive ved, og blive ved, og insistere på, at jamen, det gør jeg bare. Det kan godt være, at I ikke synes, det er særlig lovende, eller der kommer noget ud af det, men jeg kan nu egentlig meget godt lide det, og sådan noget, og så viser det sig så, om det så var forudset eller ej, altså så er det, der viser sig at være den sande radikale handling, ikke? At kunne stå på den højeste tinde, ikke? Og på en måde kommer vi tilbage til Taylor Swift her, ikke? På en måde er det også det, som folk gerne vil gøre ved Jonas Vingegaard, det er på en måde så at finde, hvor er det hans arrogance jo, og bare lige frem, eller? For at minde os alle sammen om det. Alt det her foregår jo netop stadigvæk på den halvdel, der kan sige sig have at gøre med det ydmyge. Ja. Altså, at det er en form for ydmyg position. Altså, både Andy Dufresne og Jonas Vingegaard, som jo også har den her lidt spøjse ydmyghed. Altså, at han starter jo ikke med at være blæst igennem med sådan et, nu skal jeg satanede med vise jer, hvordan jeg bliver verdens bedste cykelrytter, og her er min træningsprogram og sådan noget. At det er på en måde netop, spillet lige under grænsen hele tiden. Sådan, nej, jeg ligger bare lige stille og roligt, og lige tager en lille ekstra tur her, og begynder at holde øje med, hvad jeg spiser, og bla bla bla. Lige så stille, så får det på en eller anden måde. Altså, og det er jo driftens niveau. Altså, at det i sig selv nogle relativt moderate, relativt ydmyge handlinger. Altså, det er ikke en stor sådan steroide oppustede arrogance, men er på en eller anden måde er bare super radikal i sin måde at vedblive på. Der er lige en tanke omkring det der med, hvad det er, der gør, at et projekt på en eller anden måde så lykkes. Altså, fordi man kan sige, der er jo et eller andet forhold her mellem automaton og tykage, altså mellem det automatiserede og den sådan besindige, hvad kan man sige, dosering af begæret ind i en træningsmaskine, eller ind i en gravemaskine, der graver lidt hver dag, eller en skrivemaskine, der skriver lidt hver dag. Og så lige pludselig har du den glødende radikalitet, og du står på bjergets tinde og har vundet det hele og sådan noget, ikke? Men hvordan sker det? Altså, jeg tror bare, at der, til det med sublimering, og til det med, at det pludselig kan vise sig, at det kunne veksles til et ægte projekt, der hører altså tilfældighed på en eller anden måde, kontingens. Altså, jeg tror bare, nogle gange så tænker vi, jamen så vil det med nødvendighed ske. Hvis man gør det her, så bliver jeg med nødvendighed en stor kunstner, men det er faktisk en lidt arrogant forestilling. Ja. Altså, den ægte ydmyghed vil have elementet af tilfældighed tænkt med ind, eller som en slags dialektisk modpol til. Altså, det kan jo godt være, at Andy Dufresne på et tidspunkt ville støde på en betonmur, som var muret 5 meter ned, og så kunne han bare ikke komme videre. Altså, det er langt overvejende sandsynligt formentlig. Det er meget sandsynligt, eller hele gangen ville styrte sammen. Eller, altså, det kræver simpelthen, jeg tror, det er forkert at sige, at der er en eller anden indbygget nødvendighed i, at hvis man gør sådan her, så bliver det stort. Der er simpelthen elementer af tilfældighed. Ja. Jeg tror, at en del af problemet med den arrogant radikale position er, at den prøver at udradere tilfældigheden på en eller anden måde. Den prøver at forskyde tilfældigheden ud i det tilfældige. Altså at på en eller anden måde, at man kan omgå den gennem sin arrogance et eller andet sted. Ikke?
Så der er en sjov, der er en forskel i, hvordan man forholder sig til tilfældighed. Måske er det faktisk noget af det, der gør Jonas Vingegaard ret god, at han faktisk ikke påstår at kunne kontrollere det hele, og have en masterplan hele tiden, men at der er en, altså det ved jeg ikke, det er jo selvfølgelig spekulativt, men altså jeg tror sådan set, at det er rigtigt nok, når han ydmygt stiller sig frem og er så, det gik ikke lige helt, som jeg havde regnet med. Nej, men jeg tror alligevel, der er et raffineret dialektisk spil, som handler om, det handler faktisk om at kontrollere det hele. Bortset fra, at der er tilfældighed. Mm-hmm. Altså, det handler faktisk om at kontrollere alle træningsrutiner og få det hele, og simpelthen bare gøre det dag efter dag, og få styr på det, og så videre. Men så er det bare det, at det kan være, at det ikke lykkes. Og der er ikke nogen grund til det. Altså, der er ikke nogen grund til det. Det kan bare være, at det ikke lykkes. Mm-hmm. That's it. Hvor den arrogant radikale, altså, der er bare et eller andet, der det ved jeg ikke, den subjektivitet fungerer på en anden måde. Eller den måde at have et radikalt projekt fungerer på en anden måde. Ja. Der skal det lykkes.